Indlægssåler er noget, der kan hjælpe utrolig mange mennesker, og endda også på parametre, de nok ikke selv havde umiddelbart forestillet sig. Det er min passion at hjælpe folk, altså den almene borger og eliteidrætsudøveren. Processen er, at når man så kommer, så bliver man mødt af det, vi kalder en sålespecialist. Vi spørger, hvad problemerne er, og så undersøger vi os frem til ved hjælp af scanning af fødderne og alle de test, vi laver omkring hofte, bækken, knæ og fod, så finder vi frem til, hvad problemet er, og hvordan sålens udformning skal være herefter. Jeg har en kunde, der er vendt tilbage og ikke har kunne gå lange ture, og efter brug af indlægssåler i 3 uger, er hun nu oppe at gå 10 km 4 gange om ugen. Og det er noget, der gør mig virkelig stolt. Fordelen ved at komme her i huset, det er, at det minut, du træder ind ad døren, jamen der går maks en time, så har du dine indlægssåler i hånden. Det vil sige, du skal ikke vente på at få dit produkt leveret. Du har det inden for den samme konsultation og kan nå at afprøve det med det samme, mens du er i huset hos din sålespecialist.